velkommen til Aarhus Skøjtehal endnu en gang, og denne gang til tømmermandshockey herfra. Kampen starter lige om lidt, men som sædvanligt, så har vi besøg af Thomas Bomber Laursen i Coaches Corner før kampen. Thomas, sejren i går over Rødovre. Vil du sige, at det var en køn kamp? Nej, det var en meget, meget rød kamp, og vi var slet ikke til stede i kampen, i hvert fald den første halve time. Vi skal være glade for, at vi kom ud med 2 point i forhold til det, vi leverede i går. Så altså pointmæssigt var det okay, vi spillede, men det er okay, det kan også være, at vi er på vej, fordi vi kan spille dårlige kampe og få point med, så er det jo et godt tegn, men vi kan ikke bruge den til noget i dag. Vi snakkede lidt sammen mellem 1 og 2 i går, hvor du fortalte mig, at du ville foretage nogle rimelig drastiske ændringer, bare lige for at rulle kampen i går af. Den effekt, som du søgte af de ændringer, blandt andet at tage Tobias Kvist Nielsen og Gustav Chatterton helt ud og ikke lade dem spille mere, fik du den effekt, som du ønskede ud af det? Ja, det gjorde jeg. Altså, i første periode var vi fuldstændig slet ikke til stede i vores egen zone, og jeg ville have noget ro nede bagpå, og det fik jeg gjort ved at tage de to unge fyre ud, som er ret uprøvet, kan man sige, i første division. Og det gav noget ro bag til, som skabte noget, vi kunne bruge frem af banen. Ja, det mener jeg. Og du fortalte mig lige før vi gik på her, at du starter med samme mandskab, som du startede med i går. Så det vil sige, at clean slate, som han, de får chancen igen i dag? Ja, ja. Altså, vi er dem, vi er. Vi er ikke ret mange. Vi er 12-13 spillere, og de skal have chancen i dag. Og de skal også have lov til at rejse sig igen, og det får de lov til i dag. Amager, de var i Herning i går tabe 2-4. Jeg har lige set holdopstillinger. De er faktisk færre spillere, end I er, hvilket er lidt et særsyn her i Aarhus Skøjtehal. Hvordan skal I håndtere Amager i dag? De er jo lidt anderledes mandskab, end de fleste unge mandskaber, I møder i første division. Ja, Amager, hvad skal man sige, de er jo lige så godt stillet med os med ældre spillere. Og vi skal ikke ud og køre et hårdt pres, fordi at ældre spillere har som regel nogle rutiner og lidt smartness med på isen. Så vi kører lidt afventende i dag, også fordi vi var ude i en overtidskamp i går, og måske ikke så mange kræfter på kontoen i dag. Så den her kamp, den skal vindes op i hovedet, så at sige? Kampen skal vindes op i hovedet, og så skal vi være meget mere skarpe og direkte i vores spil. Der var lidt problemer med Thomas Nielsen. Han gik rundt og skar lidt grimasser inde på isen i går. Vi ved godt, han er jo en tough gut og så videre. Hvordan ser det ud med ham lige i dag? Ja, men han fik jo et rigtig hårdt trælår i går. Men han har været under behandling af vores lægestab, kan man sige. Og han starter i dag, og han føler sig rimelig fedt. Hvis I vinder den her kamp, så slår I for alvor et hul til Amager. Jeg ved godt, det er tidligere, og I ikke er så vilde med at snakke om det. Lad os lige gøre det alligevel lige her før sidste hjemmekamp inden jul. Hvordan ser du jeres mulighed for at nå det forjættede land i år? Jo, men altså, jeg synes, det ser rigtig godt ud. Vi er, vores form er opadgående. Vi er kommet skidt fra land, men vi er virkelig rejst. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at når vi får alle vores skadespillere tilbage, så er vi der, hvor det snærer. Thomas, mange tak. Du skal ned og hjælpe gutterne til sejr. God kamp. Vi tager en kort pause, og så vender vi tilbage med det direkte opgør her fra Aarhus Skøjtehal. Toppen eller bunden af overlæggeren. Fin kombination af Amager. Også afslutningen. Vøtrup, som også ved, hvor målet står. Med 11 point for sæsonen. Bare hold godt pres, Amager. Så med gode skud ind er gode til at følge op på posterne. Pyr er svært ved at holde på pukken. Og så lykkes det altså for Michael Tranberg til 1-0 for gæsterne efter et længerevarende angreb. Jesper Albeck finder Tobias Bjerring. Så skal Thomas Nielsen på jagt over for Jonas Slikting, som har 20 cm på Thomas Nielsen, eller Nielsen med det lave tyngdepunkt. Jeg skal lige følge 2-0 scoring Anders Vøtrup, som altså godt ved, hvor målet står. Det ser vi os altså også her. Fornuftig aflevering, men lige så tæmningen Hellqvist. Forsøg ellers over fra venstre siden af Victor Kille. Og så scorer de igen. 3-0 til gæsterne, Rasmus Jørgensen, der sætter pucken ind her, så vidt jeg lige kunne se. Og Simon, hvad skal Aarhus stille op for at åbne Amager her i anden periode? Jeg synes virkelig, de har stået fremragende. Godt opsnappet. Lynhurtigt eksekveret. Ja, men det er jo en
puk fri var mål, det så du ikke. Der kan du så få den her i slow. Jeg sidder og kigger ned i papirerne. Det er altså, svar på tiltale, Simon. Hvad skal Aarhus gøre? Jamen, de skal opfange pukken højt, og det gør Rolis Rasmus. Klipklæring af Amager forsvaret, den er altså, misser han ikke på Rolis Rasmus. Nej. De har praktiseret hed til. Rolis Rasmus lyder til Jesper Albæk. Mester lige overblikket. Kåre ligger. Så det sidder Rasmus Vester, der kan samle op. Tæt på. Og scoring! Rasmus Vesters skud tager stolpen, og Thomas Nielsen står inden foran og skærmer lidt, så ryger den tilbage til kaptajn Jesper Albæk, som får hul på byllen her. Og altså 2-3 i Aarhus efter blot 3 minutter af anden periode. Jesper Albæk. Det kommer altså lige endelig for pukken ned bag mål og kan få lov til at styre den, Rasmus Vester. Med skuddet ind, og hvis det er lige ved at få den styret, og så kan jeg altså Jesper Albæk stille og roligt lægge den ind over en liggende Amager målmand. Med fine driblinger, så Tranberg, som blev presset af Rolis Rasmus, som målscoren til 1-3. Altid mand for en gedigen arbejdsindsats. Dennis Rasmus her, kæmpe fejl, og han scorer igen, Rolis Rasmus efter han. Thomas Nielsen opfanger pukken i, ja, bag mål, og så står det 3-3. Flot 5,5 minutter spillet af anden periode. Skulle lige til at sige, det er ikke meget, vi har set Thomas Nielsen op i farven. Her får han alligevel på en position, man kan få presset nok til, at de lægger en skidt aflevering ind for en mål. Nok en gang. Det samme som til 3-1-målet. Så frit skud her. Stor mulighed til Jonas Slikting. Men overplacerer sit skud. Så er det Malte Chatterton med pladsen anden vej. Han har Tobias Bjerring med. Malte Chatterton, og han scorer! 4-3 til Aarhus. Det her resolut af den unge Chatterton. Har altså et fornuftigt skud fra distancen. Og det viser han her. Nede i venstre hjørne mellem handske og benskinne. Og spil her for altså lige nøjagtigt. Kommer fri. Har en spiller med derinde, men det er han sådan set ligeglad med. Sigt efter vandflasken nettaget, og så Bjerring, der var fuldt med. Der har fået selskab af Andreas Chatterton her. Andreas, I er fuldstændig væk i første periode, og bagud 3-0. Hvad er det, I gør anderledes her? Nu er I foran lige pludselig 4-3. Jamen, vi snakkede meget om, at Amager, de stillede sig midt på blå linje, fire mand, og egentlig bare ventede på os. Og det medførte, at vi kunne ikke drible den indover, og det var det, vi forsøgte på til at starte med. Hele første periode, stort set. Og så snakkede vi i pausen om, at vi skulle komme dybt ned og vende, og få pukken i fart. Og så bare dumpe den ned på mål og køre på. Og nogen vil måske sige, det er nogle heldige mål, men vi gør det, vi har aftalt. Og så kommer de ind foran mål. Og så har I været rigtig effektive foran mål. Altså Amager, jeg synes, vi sidder lidt og snakker om, at der er lidt skamysler derinde, lidt frem og tilbage. Ja. Er der en ond stemning derinde, synes du? Ja, de kommer jo fra Amager. det er nogle store drenge, og de kan godt lide at gå til den. Det er lidt en anden kamp end i går, hvor det var nogle små hurtige spillere, så de er 5 kilo tungere. 10 kilo tungere, men så er de så også lidt langsommere. Og det må vi sørge for at udnytte. Og hvad er det præcis, I skal gøre for at blive ved med at presse på og sikre den her sejr i tredje periode, Andreas? Jeg tror, vi skal fortsætte med bare at dumpe den ind i zonen og så køre på fuld fart. Og så på et eller andet tidspunkt, så løber de tør for damp. Fordi de er heller ikke så mange spillere, og det er vi ikke. Og så tror jeg sgu nok, vi skal tage dem i sidste ende, hvis vi fortsætter. Tak for det, Andreas. Ned i omklædningsrummet med dig. Vi tager en kort pause, og så er vi tilbage med tredje periode. Og jeg havde lejlighed til at tale med Thomas Bumper Laursen i pausen her. Han sagde, at det bliver spændende at se, om de er i stand til at justere nu. Amager, som han sagde, han spottede, at de stod med de her fire mand på linje. Og med sin spiller om at dumpe pukken ned. Men på arbejde her skal vi lige følge Rolis Rasmus. Der er allerede Rolis Rasmus til Thomas Nielsen. 5-3 til hjemmeholdet efter blot 19 sekunder. Og lige efter, at det er blevet annonceret, at gæsterne har sat Magnus Bo Hansen i buret. Det er altså passeret med det samme. Nå, højt humør hos hjemmeholdet. Så har vi fået besøg af anfører Jesper Elbæk. Jesper, I bagud 3-0 efter første periode og vinder alligevel 5-3. Den første periode der, er det lidt ligesom i går, at I simpelthen ikke er til stede, eller er Amager bare taktisk bedre indstillet end I er? Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, det er det første, du siger. Vi var alle sammen lidt ømme i kroppen, tror jeg. Specielt også ældre spillere, kunne jeg forestille mig, efter
efter to rigtig hårde kampe med meget få mand. Det kunne vi vist alle sammen mærke i dag, tror jeg. Så der skulle man lige i gang, tror jeg. Men så var der også noget mentalt, at jeg forestiller mig, at vi var lidt kyst måske af Amager spillestil. Og de jo lige, jeg kunne forestille mig gennemsnitsvægten er lige 5-10 kilo tungere, end den var i går på Rødovre hold. Så jeg tror, der er sådan en blanding af, at vi simpelthen ikke var klar oven i hovederne, og folk var trætte. Jeres træner Thomas Laursen fortæller mig i periodepausen, at han spotter, at Amager efter at komme foran 3-0 stiller sig ned med fire mand nede på rød linje. Og så går I faktisk ud og løser det. Er det en taktisk ændring, som I får at vide i periodepausen? Ja, jo, 100%. Vi nåede alle sammen lige at snakke lidt om det på bænken, at de stiller sig. Jeg tror nærmest, det er på blå linje. At de stod fire mand, en der kører op og styrer, og så står de fire mand på blå linje. Og der, jeg løb selv lige ind i den mur 2-3 gange i første periode, hvor jeg prøvede at tage den ind i zonen, men man løber lige ind i en af de fire mand. Så oplægget blev så bare, at vi skulle komme dybt ned og få fart på med tre angriber. Og pukføreren ved rød linje, han domper den, og så skal der gerne være to, gerne tre mand, der bare kører på for fuld skrald. Og så skulle de gerne blive fanget lidt på fladefødder på blå linje, og det lykkedes jo faktisk rigtig, rigtig fint. Den første så jeg ikke engang, men jeg fik at vide, at det var en kæmpe gave fra designen i banden, tror jeg, eller et eller andet. Jeg så det slet ikke. Men jeg fik at vide, at Rodgers han kunne lægge den i tom mål, fordi målmanden var om bagved. Men derefter så synes jeg egentlig, konceptet holder 100% indtil de så finder ud af jo. Altså der kommer vi jo foran 4-3, så kan de ikke blive ved med at stå og pakke sig. Så ændrer de selvfølgelig på deres spillestil, men jeg føler, at gassen er gået lidt af deres ballon der. De har også spillet en hård kamp i går mod Herning, hvor man ved, der skal man skøjte meget for at følge med Herning. Og de var jo nærmest færre, end vi var. Så jeg tror at simpelthen, at de bliver trætte til sidst. Jeg synes ikke, der var noget i dem i tredje periode. Og det er egentlig, vi sad også og talte om, og den her træthed også, en smule frustration fra Amager, også et par af jeres spillere, som er lidt op at tænde her i løbet af kampen. Jeg snakkede med Andreas Tjertelsen før tredje periode, som jeg spurgte om, er der en undstemning, hvor han siger kort og godt, jamen de er fra Amager, det er måske det ikke ord, jeg forstår og tænker mig, det ved jeg ikke noget om. Men er der en undstemning den? Det ved jeg ikke, det synes jeg nu ikke. Altså jeg går også og har nogle hyggesnakke med nogle af deres spillere derinde, altså det kommer an på spillestil, hvad man er til, og hvad der får en til at spille godt, om man så må sige. Og Amager har en del af de her spillere, der spiller bedst, når de kører på grænsen og lidt over hele tiden. Og det skal vi, det er jo så vores job at holde hovedet koldt der, det kan man ikke altid i ishockey, og det ser vi også i dag. Blandt andet Thomas, jeg ser ikke, hvordan det starter. Jeg får nærmest at vide, at han bliver overfaldt. Jeg ved, Thomas ikke var helt uskyldig, men det er i hvert fald ikke ham, der starter, hvad kan man sige, at der flyver næver igennem luften. Så det er en ond stemning, det ved jeg simpelthen ikke. Vi kan ikke lide Amager, de kan sikkert ikke lide os, men sådan har vi det jo med mange hold, sådan skal det være. Bagefter giver vi jo hånden, uden at der er problemer og sådan noget. Så en ond stemning, det vil jeg ikke sige. Sådan er det bare nogle gange. Og Jesper, nu har I haft tre kampe på blot fire dage her, og som du selv siger, I er lidt smule slidte. I har en kamp tilbage mod Frederikshavn før jul her den 18. Ja. 8 point. Er det tilfredsstillende? Inden for de sidste... Ja, de sidste tre kampe, altså. Det kunne have været 9, så er du tilfreds med lige efter weekenden her? Det vil jeg sige. Altså igen, jeg bliver ved med hele tiden at snakke om, hvor få vi er dernede. Hvis man kigger på vores holdopstilling, så er der simpelthen så mange røde eller sorte sprittusstreger, hvor der er spillere, der er streget over med skader og ting og sager. Og ud fra det, så vil jeg sige, så er 8 point rigtig, rigtig, rigtig godt. Omvendt havde vi haft et fuldt hold, så ville vi jo gerne have haft alle, og så havde vi været skuffet, hvis ikke vi havde fået alle 9. Men jeg synes afgjort, vi har en god stemning dernede, og stadigvæk en god tro på, at der ikke er nogen, der kan tage 2 point i på den her is. Og det håber jeg, vi kan blive ved med efter nytår også, og køre den stil. Så, ja. Og netop det her, du siger med, at det er godt nede i omklædningsrummet, altså er det de her sejre i undermandet og unge spillere, som kommer ind og også gør det fornuftigt. Altså, er det noget, som virkelig kan gøre noget for mandskabet? Og måske bare kan alle lidt mere op og have hinandens ryg og simpelthen bare vide, at I står sammen med det, I nu har? Helt sikkert. Altså, vi kalder det jo gerne det der med, at vi rykker sammen i bussen for at lukke de huller, som er opstået. Det gør jo så også, at der er nogle spillere, der må tage ekstra ansvar og måske endda på nogle andre ansvarsområder. Og når det så går godt, jamen det skaber jo selvtillid, og det giver jo en god moral dernede. Så jeg synes, det er afgjort, at man ligesom har oddsene imod sig, og så har succes alligevel. Det kan sige sig selv, det giver god moral dernede. Så ud af de her tre sidste kampe, der er det helt klart også, der er kommet ud på toppen, og det har vi kun fået noget positivt ud af.
Vi talte sammen i går, hvor du sagde, at jeres kæde den fungerede måske ikke så godt i gårsdagens kamp, også hårdt ramt af skade, også med, til Thomas Rasmussen osv. Undskyld, Thomas Nielsen selvfølgelig. og hvor du siger, at jamen, så må I bare gå ind og arbejde med det, I nu har, og give det til holdet. På trods af det, Jesper, er det ikke en god følelse, du står med nu, hvor du selv har scoret, at jeres kæde faktisk står for størstedelen af de mål, I scorer i dag? Helt sikkert. Altså netop det, du siger, i dag fungerer vores lille trekløver også bedre. Vi havde også mulighed for at spille sammen med tre angrebskæder i dag, og det gør jo bare, at kombinationerne bliver lidt tættere, og pasningerne ligger lidt bedre og sådan nogle ting. Og så bare det, at man kan konstatere efter kampen, at nå jo, men altså, vi hjalp holdet godt og lavede et par vigtige mål, og det giver jo en god fornemmelse, og det kan vi jo bare bygge videre på i fremtiden, altså hvis vi tre bliver sammen, men det er jo umuligt at sige. Det sker jo ændringer hele tiden. I har, som jeg nævnte før, I har en kamp tilbage før jul ude mod Frederikshavn. Men nu er det jo sidste gang, vi lige sender jer i år i hvert fald. Så kan du gøre en status på den, det halve år, I har spillet her i fire måneder, I har spillet i sæsonen indtil videre? Altså, hvis man skal trække en streg i sanden og sige, nu ved jeg ikke, nu ligger vi nummer... Ved du det? Jeg gør. Så ligger nummer 6 nu. 6. Der vil vi jo gerne have lægget 4-5 stykker, men man kan sige, men med den start, vi fik, som I jo også har set... Så er det vist rigtig tilfredsstillende, vil jeg sige. Jeg vil stadigvæk mene, med, når vi har vores folk klar, og folk er i form, og der er ikke nogen, der har eksamener og sådan nogle ting, jamen så skal vi ligge mindst 6 op efter. Altså, vi har nogle dygtige spillere, der, og et godt hold og et godt fællesskab, der burde ligge deroppe af. Men som jeg så også sagde til dig i starten af sæsonen, lige nu er det noget værre rod, og folk er ikke i form, men det bliver kun bedre. Og kan vi holde fast i folk i form af skader og ikke så forfærdeligt mange eksamener, jamen så ser jeg kun, at det bliver nummer 6 og op efter. Altså, slutspilspladsen er ikke sikker, men den skulle meget gerne være inden for rækkevidde efter det første halvår eller de første 4 måneder her. Så får jeg lige at runde af her til sidst. I har den her sidste kamp ud mod Frederikshavn, som I jo altså fik ramt på i sidste uge. I forrige uge var det 6-1 tennissiffre. Ikke fordi jeg vil spørge, om I kan gå ud og gøre det igen, men har du en god fornemmelse, når I skal op til Frederikshavn her i løbet af ugen? Altså Frederikshavn er sådan et hold, der tit stiller altså med to forskellige hold, afhængig af om de kommer herned eller om de kommer derop. Så de stiller helt sikkert med et godt hold derop, og jeg tror ikke rigtig, at man kan sammenligne den kamp, de spillede her, med noget som helst. Så at forudsige noget om den kamp, det er noget nær umuligt, tror jeg. Det må vi vente og se. 5 minutter før kampen, når vi står til den første face-off, og se, hvad for et hold, der står på den anden side af midterlinjen. Så det må vi vist have til den tid. Vi håber, I kommer godt på vej og over nytår her. I hvert fald god jul og godt nytår til dig, Jesper. Og vi ses på den anden side. Vi ses på den anden side, Jesper, lige præcis. Og det håber vi selvfølgelig også, at vi gør med jer. Ser derhjemme. I skal i hvert fald have mange tak, fordi I så med. Og så ses vi i det nye år.